Velkommen til Sport Fyn, Abil Trupper og Rasmussen, og vi skal tale om søndagens kamp kl. 14 mellem OB og Hobro på Trefor Park. Og den er jo blevet ekstra spændende nu, på grund af OB's sejr i Nordsjælland, og vi skal også tale om nogle andre spændende emner, som for eksempel, hvem skal afløse Rasmus Falk, og vi skal også tale noget nostalgi om en visit til Moskva for 25-30 år siden. Og Leif, søndagskampen her, den har jo fået nye perspektiver. Nu skal vi ikke snakke så meget Europa i dag, det har vi gjort længe, det kommer vi til. Men den har også andre perspektiver. Simpelthen at holde fast i hvad? Jamen holde fast i den gode udvikling, OB er inde i, og det er de jo. Altså, for eksempel er det jo en kendsgerning, at de har måske til mange overraskelse forårets bedste forsvar. De har kun lukket 9 mål ind i 11 kampe. Hold da fast. Og vi husker jo alle sammen, hvordan vi var efter dem i efteråret, hvor det pludselig raslede ind med 4 mål i Haderslev og 5 mål det ene og det andet sted. Altså, det kan være, de har lyttet jo. Det var en katastrofe. Så de har jo faktisk... så har de så tabt 3 kampe 1-0. Altså, så kan man altid prale af, at der kun lukker 1 mål ind, men man taber jo kampen. Ikke? Og det har været med den til tider udskilte Lasse Nielsen, som har oppet sig her i foråret, og som så nu er erstattet af Frederik Tinger. Men jeg tror nu også, at altså Lasse har jo spillet op til det her. Han kan. Ja. Der er ingen tvivl om, at både han og Hallgrim og Jonasson og de øvrige blev hjulpet af den norske målmand Sten Grythe Bust, ja, som jo også i Farum torsdag aften jo leverede en klasseindsats. Det må man sige. Men vi kan jo ikke, altså alt muligt ros til OB for at spille dem rigtig taktisk, men sandheden er, at de kunne godt kunne have gået galt i starten. Ja. Altså, ham her nordmanden, han har jo den fordel, at han faktisk har et boldøje. Han kan jo spille fodbold. Ja. Han kan bruge fødderne, han tænker, han har boldøje. Ja. Han har ikke lavet mange fejl, og det er jo sådan, at sådan er det jo i håndbold og fodbold, at forsvaret bliver mere sikkert. Ja. Jo mere målmanden tør tage initiativer, og hvis det lykkes for ham, så afstiver det hele selvtilliden. Ja. Han er blevet altså, det er jo ekstremt inden det der med, at man går op og presser helt op, når der er målspark. Ja. Og der er han jo bare iskold. Ja. Altså, så er han bare en ekstra mand. Ja. Så får de andre ikke så meget ud af presset. Nej, så vi har her at gøre med en nordmand, der er en virkelig god fodboldspiller, oven i købet med en målmand. Vi skal ikke sammenligne ham med Manuel Neuer, men han har nogle dyder med fødderne, som er derhenne af. Det ligner faktisk, at han må være kandidat til det norske landshold, og den norske landstræner Høgmo, han var faktisk på stadion her for nylig, så jeg tipper, at han kommer på landsholdet snart. Det gør jeg. Jeg kan ikke se, at de må være dygtige, hvis de skal slå ham af. Hvad kan du ellers fortælle om perspektiverne i holdet på søndag, eller er der nogle ændringer? Eller? Jeg kan ikke forestille mig nu. Frederik Tinger spillede jo med den der maske på grund af hans kindben, der var revnet. Men den smed han jo i løbet af kampen mod Farum. Det er nogle hårde hunde. Og virkede så også lettet efter det og spillede op til sin standard, som jo er meget... Han er også meget sikker med fødderne og rager jo op som et fyrtårn. Det må man sige. Så ham spiller han med igen. Jeg tror, det bliver... Jeg kan ikke se andet end det bliver samme hold. Nej. Der må være nogen i Ådalen i øjeblikket, der har været på kursus i... rekruttering eller et eller andet, fordi de faktisk begyndte at hente nogle spændende spillere, synes jeg. Ham der Tinger fra Holbæk, ham har de bare plukket ud af anden division. Ja. Ham er der altså lidt perspektiver i, hvis han fortsætter linjen her. Nu skal han selvfølgelig ikke komme alt for højt op, men der er nogle muligheder i ham. Ja, man kan også se, at de ligesom er begyndt at foretage snittet nu, ikke allerede nu. Altså, de har sat Tinger ind, og de får en unge mand op, der hedder Jakob Bus, deres egen lovende bak. Og god til at buse på. Buse på. Så har de Jau, som de har med i Farum. Mm. Jau, det lyder som 19-årig mand fra Elfenbenskysten, som der er store offensive muligheder i. Ja. Kenny Emil Petersen er hentet. Joao Pereira fra Sønderjysk, en god teknisk portugisisk venstre bak. Ja. Og Jeppe Tverskov fra Randers. Ja. Lige så stille og roligt er der sådan nogen, de har så skilt sig af med, eller det kommer de til. Ja. Mohamed Diarra. Manden, der skulle have afløst Erik Madjemba, men som ikke indfriede forventningerne. Nej. Lasse Nielsen, som har gjort det bragt, men man har jo sådan begrænsninger med når bolden kommer til fødderne. Ikke? Jo. Han er den gamle forstoppertype, en der går ind i angriberne. Men det har han jo faktisk gjort godt her i foråret. Det har han gjort fantastisk. Og nu er han måske til Lech Poznan, og så skal de polske angriber til at dukke sig, når han kommer farlig i duellerne der. Og man må takke ham for at være med til at redde OB, da det så. Ja. Han har faktisk også forbedret sig en smule fodboldmæssigt, og det synes jeg faktisk også, at andre OB har gjort. Det ser ud til, at de har arbejdet godt på den træningsbane der. Så det må de jo fortsætte med på søndag. Hvad kan Hobro nu? Men nu prøver du faktisk ind, for jeg var ikke færdig med at fortælle, hvem der var på vej ud. Og det var, så tager vi det også. Altså, Buzolatis er jo også kommet ud på et sidespor nu. Maxim Koval
Ja. Den unge Anders Thomsen. Ja. Og Magnus Petersen. Mm. De får ikke, de har ikke nogen fremtid. Nej. Ikke i OB i hvert fald. Nej, det har de ikke. Men vi snakker også lidt om, hvem skal afløse Rasmus Falke. Du har jo kigget på en fra Vejle, ved jeg. Ja, jeg så en, der hedder, jeg mener, han hedder Agun, ikke Egon, men Agun, det hedder Egon nede i Makedonien, og derfra, hvor han har sine rødder, et eller andet balkansk land, og han er altså ikke mere end 17 år eller sådan noget, det er altså en komet, en angriber af format. Hvis Vejle ikke kommer op, så var det en mand, som Agun Mukolli, mener han hedder, som er ved at holde øje med, en Allan Simonsen-type i vore dage. Selvfølgelig er størrelsen kan være et handicap, men det var en, der var ved at holde øje med, og så er der en i... Jeg mener også Robert Skov fra Silkeborg. Hvis Silkeborg ikke kommer op, han har vist store løfter. Altså en faldtype. Hvis man kan selvfølgelig også vælge at gå endnu højere op i på den internationale rangstige, og der er der jo et kæmpestort marked. Men der er altså nogle typer i den danske liga, som... Du har også fået øje på en fra B93, ikke? Jo, det vil jeg gerne sige her. Jeg har set Oliver Drost hedder han. Nu kan det jo være, at jeg leder en masse klubbers opmærksomhed hen på ham. Men ham har jeg set med glidende løb. Lidt a la Jesper Grønkær. Og han, ham har jeg set flere gange det sidste års tid. Der er krummer i ham, det må jeg sige. Så der er muligheder for dem, der tør satse og tro på deres vurdering. Ja, eller de kan jo selvfølgelig også sige, jamen nu tror vi på, at Jarv kan gøre det. Eller Mathias Greve kan gøre det. Ikke? Ja. Det er også en mulighed. Og der har også været nævnt Esbjergs Mohamed Fella, som jo er lidt anden type, måske ikke, og måske ikke er helt på niveau. Nej, han er måske sådan lidt svingende, men... Ja, man har nogen. Jeg synes jo godt, at OB, når de falds løn, den er ledig, så kunne de jo godt hente en ung kreativ spiller, men også en, der er fix und fertig. Ja. Altså klar til at løfte det hele. Ja. Hvad du sidder og en gammel avis nede fra kælderen? Ja, men vi sidder jo hele tiden og snakker om her nu, vi ikke snakker så meget om Europa mere, og det skal vi da heller ikke, men... Det er ikke danske bogstaver. De har jo stadigvæk 3% chance for at komme med i Europa. Det er det sovjetrussiske kommunistiske propagandaorgan Pravda fra 2. oktober 1984. Hold da fast. Altså det er jo fem år før jerntæppets fald. Ja. Og er det kultursiden, det du havde? Det er derinde? Forsiden, og der har de selvfølgelig helt korrekt prioriteret et billede af frihedselskende arbejdere og bønder fra Moskva, der er glade for deres land og deres job. Ja. Og deres, jeg ved ikke hvad. Så er det Rachmaninovs søn på kultursiderne bag. Rachmaninovs søn på kultursiderne her bagved. De havde jo også kultur i det kommunistiske regime. I den grad. De havde så en noget anden, hvad skal man sige? Layout, design. Layout og design, end man er vant til. Det kunne være det, vi skal tilbage til. Det tør jeg ikke sige noget om, men i hvert fald var det lidt teksttungt. Ja, det kan ikke komme man rundt i alle hjørner. Ja. De havde så, jeg ved ikke om det var dagen efter deres 16-siders sportstillæg, valgt at lave en formtale af OB's kamp mod Spartak Moskva. Ja. Der husker vi jo alle sammen, at OB havde trukket Spartak Moskva med stjerner som Rinat Dasajev i målet. Ja. De har tabt 5-1 i OB. I Odense, fordi, på mål af Hans Peter Utoft, som Richard Møller Nielsen, træneren, havde nogle problemer med at finde en angriber i de måneder der. Så kørte han ned til Masken og fandt en skolelærer nede fra Tønder, og han var hurtig som en sønderjysk hermelin. Ja, men han var ikke angriber. Nej, han var bak. Ja, han fik scoret mod Rinat Dasajev, det glemmer han sikkert aldrig. Lærer på Havrehedsskolen i Morud, tror jeg han er stadigvæk. Ja, der skete så det, at Richard Møller prøvede jo at spille... mandsopdækning mod disse sovjetrussere, men de var jo hurtige, som de der lægekatte, vi ofte citerer. Ja. Så til kampen i Moskva gik han over til zone. Det gav mere ro. Ja. Med det resultat, at OB kun tabte 2-1. På mål af? Ja, der skulle Miki Rasmussen jo ud fra Morud, ikke? Korup. Ja. Det er lige ude af Rugårdsvej her. Korup og Morud, det er jo ikke... Sluttede sin karriere i Væflinge på Nordfyn. Og der har Pravda så valgt at lave en formtale, der lige akkurat kan skimtes her. Som en lille enspaldet sat der. Jeg tror faktisk, der er et koncept i det her, som vi kan forvente udviklingen. Den i øvrigt fornuftige udvikling i Jysk Fynske Medier. Her der er virkelig noget at arbejde med, det må jeg sige. Det tror jeg vil indstille. Ja, men jeg kan jo så også sige, at dagen efter var der jo et helt side om kampen. Så det der med, at man skal ikke tro, at det er, hvad de har af sport. Nej, men det er et spændende koncept. Ja, det må man sige. Ja. Og derfor kom OB fra Moskva med en form for lykkefølelse, fordi Sparta Moskva var en af de helt, helt store hold. Dengang i 80'erne. I var også i Bolshoi-balletten, var I ikke det? Ja, vi var i... Nej, vi var ikke. Vi var i det russiske statscirkus, hvor vi Bjørne, der
der dansede, der kørte på rulleskøjter, og så havde de okay, kommunistiske faner i hænderne. Ej. Jeg var imponeret over de bjørne, men jeg var også lidt skræmt. Ja, for uroligt, vil jeg sige. Ja, men du har haft mange store oplevelser. Det kan være, at vi snart skal have nogle igen. Det må vi håbe på. Det handler det også om på søndag. Sportspressen skal også have lov til at rejse en gang imellem. Men vi bliver nødt til at sige, at OB har 4 kampe tilbage. De skal vinde alle 4 for at have en chance for at blive nummer 4. Ja. Og så er der både Brøndby og OB og Midtjylland, der skal i hvert fald 2 af dem skal kløjes gevaldigt i næste runde. Der er sådan en lille finte, at OB har OB til sidst. Ja, herude. Så det herude kan jo give 3 point, så man skal bare være inden for 2-3 points afstand. Ja, OB skal vinde resten. Okay. Og det er tilladt, og det er især tilladt med Hobro på søndag, og det glæder vi os til.